Mit Viborg præsenteres i samarbejde med Comvent ApS. Velkommen til Mit Viborg. Podcasten, hvor vi dykker ned i Viborgs historie, kultur og ikke mindst de mennesker, der har været med til at forme byen. Jeg hedder Jesper Aagaard. I denne podcast skal du møde en af mine store idoler. Han kom til Danmark som 17-årig fra Ghana med en drøm om fodbold. Han spillede Champions League med FCK, VM og OL for Ghana og trak siden Viborg FF-trøjen over hovedet. I dag er han træner på Hald Ege Fri- og Efterskole og driver desuden sin egen talentskole. Hans mission handler om langt mere end mål og medaljer. Velkommen til Mit Viborg og Razak Pimpong. Tak skal du have, Jesper. Du kom jo til Danmark som 17-årig. Hvordan var det lige pludselig at stå her i vores lille land? Ja, det var meget specielt. Men det var også med mål, at egentlig nu, når jeg har altid vil gerne til Europa og spille fodbold, så var glæden var det, selvom det var så meget sne over det hele. Men glæden var det til at komme og præstere, til at nå mit mål. Ja, så var der koldt også. Det var rigtig koldt. Det kan jeg fortælle dig. Det var rigtig, rigtig koldt. Hvis man har set bobslæg-filmen for, så man kan sige, at da Jamaican de kom til Europa, de tog alle deres kuffe, og så en tom kuffe, og tager tøjene på, for man kan komme ud. Det var den kold, det var. Hvordan var livet i Danmark i forhold til Ghana? Hvad var den største forskel for det, du var vant til? Altså, jeg kan huske, at da jeg kom, det er så det der med, man kan træne. Efter træning, når man kommer, så er det meget klar til, man kan spise for sin hvile, og sove lidt, og så vi er klar til at træne igen. Det var meget specielt, for det var ikke som jeg ventede. Da jeg startede på at komme igennem min karriere, altså jeg synes ikke, at jeg har trænet, og så ved jeg godt, at når jeg er færdig med træning, så melder jeg klar til at lige få min, som Farag vil sige, min protein, så jeg er klar igen. Det var ikke sådan. Sådan var det ikke, da du var barn? Det var ikke sådan, da jeg var barn. Så det var mel, men det er ikke mel, som du vil spise, og så, du er melt. Nej, du spiser, hvad det er. Mm. Ja. Og hvad kunne det være, for eksempel? Ris. Mm. Så du og dine 8 søskende, I fik ris? Ja, vi spiste meget ris, ja. Det gjorde vi, fordi altså min far, han køber 20 kilo ris, og så for, at det er der. Og så køber han olie i stor dunk, som vi kan lave ris og olie. Så vi har mel hjemme, men det er også det, vi har. Så det er ikke penge nok til, at man kan købe. Det er også derfor, jeg siger, da jeg kom til Danmark, da jeg fik min fødselsdag gave første gang, jeg tænkte, wow, giver man fødselsdag gave, når man har fødselsdag? Det har jeg ikke oplevet før. Det er vildt. Det er vildt, ja. Så ja. Det er der jo mange danskere, der ikke kan forstå. Nej. Men der må også være nogle ting ved danskerne, hvor du tænker, det er skørt det der, eller det er underligt. Det var mig faktisk et dansk humor. Men altså man kan godt lave sjov med din kæreste, og lave sjov med din far, og så det var jeg var lidt chok, når du begynder at lave, altså hvis for eksempel man siger noget om min mor, så tænker jeg, du skal sætte mig ikke snakke om min mor. Men sådan det var lidt chok for mig. Ja. Men det jeg har lært det. Nu jeg har lært dansk humor, og så har jeg også kombineret det med sort humor, så det er meget godt kombination. Men da du kom til Danmark og stod der i lufthavnen, var du bange? Hvad tænkte du? Jeg tænker, at jeg var meget spændt, fordi det jeg skal bare komme og spille fodbold, og så opnå min drøm. Så selvom det var meget
anderledes, men jeg skal bare lykkes. Eller hvis jeg lykkes ikke, så ser det ikke godt ud. Så det var kun det, de var i mit hoved, at jeg skal lykkes. Havde du en plan B? Jeg tror ikke, jeg har en plan B. Nej. Det havde jeg ikke dengang. Nej. For jeg tænkte over, kan vide, hvordan dit liv havde været, hvis det ikke gik. Så var du røget tilbage til Ghana? Ja. Og hvad så? Altså jeg kan ikke forestille mig, at hvis jeg kom tilbage uden en kontrakt, jeg kan ikke forestille mig, hvor i mit liv det er i dag. Det kan jeg ikke forestille mig, fordi jeg var ikke meget koncentreret på skolen, fordi jeg ville gerne spille fodbold. Begrundet er, at vi har ikke mulighed for at kombinere, at man kan spille fodbold, mens man studerer, ligesom man kan se her i efterskole og friskole, som man har fodbold, og så man sidder i klassen og kombinerer det. Det har jeg ikke den mulighed. Så jeg koncentrerer mig med, jeg vil spille fodbold, og min far vil ikke have, at jeg spiller fodbold. Han vil gerne have, at jeg går på skolen, fordi det er der, jeg har en fremtid. Så det bliver lidt hårdt for mig, fordi en gang imellem så får jeg lige pisk til at koncentrere mig på skolen, men det var ikke sådan. Du blev simpelthen slået, fordi du spillede fodbold? Ja, jeg synes, at han vil gerne have, jeg fokuseret mig på skolen. Og jeg var ikke god til skolen. Og i skolen, dengang, hvis man har ikke lov til en lektie, så får du pisk. Det har jeg. Hvis jeg viser dig min væg, så du kan sige, at det er masser. Jeg har fået pisk. Fordi så hvis du har ikke lavet en ting, så kan jeg love dig, at du kommer til at mærke det. Når du tænker på den tid, har du så mareridt? Altså tænker du, det var en god tid, eller tænker du, det var da... Altså, jeg synes, at det er ikke så længe siden, jeg snakker med min kone om det, fordi sådan var livet der. Så det var ikke så lang tid siden, jeg begynder at kan tænke, at okay, det var sgu ikke i orden, at jeg skal... Altså, jeg har aldrig stået op om morgenen og på vej til skole, som tænker, nu skal jeg på skole, jeg glæder mig. Det har jeg det, fordi du ved godt, jeg er ikke god til skole. Jeg er ikke god i skolen, så ligesom, når jeg er på vej, så vil jeg godt, okay, nu når jeg kommer der, så får jeg et eller andet tæsk. Så jeg har ikke haft det der følelse af, fedt, jeg skal på skole. Det har jeg ikke. Hvad savner du egentlig mest fra Ghana, udover vejret? Ja, jeg synes, at mad. Vi laver god mad i Ghana. Og heldigvis, vi har nogle gæniser, der bor her i Viborg, som det er også rigtig gode til at lave mad. Så det er ligesom hjemme, når jeg har dem. Jeg har smagt det et par gange, og det er virkelig god mad. Ja, det var det. Det er det. Det er rigtigt. Men hvornår følte du så, at Danmark er dit hjem? Eller føler du det? Eller hvad tænker du? Hvor hører du til? Jeg synes, at Danmark, det er mit hjem. Jeg synes, at altså, der jeg mødte min kone, og fik barn, vi fik Malik, og så stille og roligt, begynder også, altså da jeg kom til Viborg, det var der jeg begynder at tænke, fordi vi er i Norge med min kone, vi er i Egypten, og vi har rejst lidt rundt, og vi fik Malik i Norge, så begynder man at tænke, okay, hvis vi skal også have nogle stabile liv for ham, så er vi nødt til at så komme til Danmark og så slå os ned, så han kan få en god barndom. Ja, præcis. Ja, præcis. Ja, det er rigtigt. Nu skal vi snakke lidt om din karriere, og lidt om nogle af de helt vilde øjeblikke, du har haft i din karriere. Du har været med til VM i 2006. Du har spillet Royal League-finalen. Du har været til OL. Hvad er det største, du har oplevet? Jeg synes, det største, det er at få lov til at være med til VM i 2006 med Ghana. Det var det største, fordi, som jeg nævnte for dig, altså muligheden
i Ghana som fodboldspiller, det er ikke nemt at kan slå igennem og komme til Europa. Og til VM, der kampen mod USA, og starte ind den kamp, og står på banen med min hånd i min bryst og synger nationalmelodien, så tænker jeg tilbage og tænker, wow, det har vi lang vej til her. Alt det, jeg har gået igennem, alt det, som kunne have stoppet mig til at spille fodbold. Min mor, som bakkede mig op, som delvarende, hun var død, hun levede ikke mere. Som jeg står der og tænker, bare hun kan se mig stå der under VM, så vil jeg blive glad. Jeg bliver wow, når jeg snakker om det her, fordi jeg ved, hvad det betyder for mig, for min mor til at bakke mig op, når min far var ikke så meget. Fordi han vil heller have, jeg går på skolen, og så kan jeg lære noget fra det. Så det var en af de største øjeblikke for mig i min karriere. Det kan jeg godt forstå. Hvordan var det at være med til OL? Det var også meget specielt, også fordi du har det her OL og VM, som alle vil gerne på det, for det er det de største. Jeg kan huske, at Zlatan på et tidspunkt, selvom han var ældre i forhold til spillernes spil der, og han vil gerne vi er med svære til OL, fordi han mangler den del, for han kan opnå det ting, som han vil. Så til deltagelse i OL også, det var også stort. Det var det. Hvem er den største spiller, du nogensinde har stået over for? Jeg synes, at vi siger, at Ronaldo, det er igennem Champions League Cup med FCK. Og det var stort i Old Trafford. Det var rigtig stort. Og det er mange, jeg kan huske, at det er mange, der vil gerne have byttet med ham med tøjen. Så jeg kan sige, at det vi går i slutrunden, så begynder folk at komme tættere og tættere. Fordi det er ikke tit, man får lov til at spille de bedste spillere i verden. Jeg har et ret godt øjeblik, som jeg kan huske dig fra. Du scorede et afgørende mål for FCK, og du blev derefter udvist for at få taget trøjen af. Ja. og der tænker jeg, at det er den Razak, jeg kender. Ja. Altså, jeg kan godt huske den kamp. Hold op, mand. Altså, det er en kamp, som vi skal vinde. Altså, når man spiller FCK, dengang så er det bare, at man skal vinde kampe hele tiden. Og når man står i finalen, så skal man vinde. Og efter jeg scorer det mål, så har jeg har god kort forvejen. Og jeg har glemt alt. Og det var også min første mål for FCK. Så jeg gik helt amok og tog min tøj ned. så efter jubelen der vendte mig rundt, så jeg kan sige, at dommerne på vej mod mig. Så jeg tænker, fuck. Jeg kan fortælle dig, at Ståle han var ikke glad, da jeg kom ud. Så det var 20, jeg tror, de skal spille 20 minutter med mand under. Og det holdt lige til sidst. Så jeg var rigtig glad for, det lykkedes. Eller så vil jeg være Ståle, han har gjort. Hvad sagde han til dig? Jeg kan huske, at lige der, da man fløjt sidste, så kiggede han på mig, og så siger jeg, shit, du er heldig. Fodbolden må også have lært dig en hel masse. Ja, både om disciplin, mentalitet og så videre. Ja. Prøv at sætte nogle ord på det. Jeg synes, at jeg har fodbold, men tror, det er bare fodbold. Men fodbold er også uddannelse. Det er det, fordi det er en struktur, som det går, at du forholder dig til tingene. Når du spiller fodbold, så du ved godt, det er ikke kun dig, det handler om. Når det er holdspil, så for det kan fungere for jer, så er I nødt til at arbejde sammen på banen. I er nødt til at snakke sammen. Så det er form for uddannelse. Og det er derfor, jeg sidder her i dag, stadigvæk, og bruger det her, som jeg har
lære igennem fodbold, og så arbejde med det efter fodbold. Det er det. Hvad har det givet dig? Altså, at, du er jo ikke du var ikke den mest disciplinerede spiller på banen, hvis vi skal være ærlige. Jo, altså jeg var meget smilende spiller på banen, men jeg har det der smil på læben og så ild i øjnene. Det har jeg aldrig. Jeg var lidt busy, men jeg har også smil med. Det var jeg. Forsøger du at lære din du har jo Pimpongs talentskole. Forsøger du at lære dem det? At de må godt være lidt bissede, men hvis de har smil i øjet og lidt charme, præcis. Så kan de... Det er sådan det er. Altså, så det er også det med altså, når du arbejder, Jesper, du har, når jeg siger dig, du er god til, hvad du laver, men i livet, du har smil på din læbe. Så det går, at selvom du koncentrerer dig, men i livet, du har strålende smil til at møde folk. Og det er det, jeg lærer barn, og så mig selv, som jeg har, at det mere, man kan smile til folk, det mere, man får meget smil tilbage. Det er rigtigt. Ja, smil til verden, og verden vil smile tilbage til dig. Det er rigtigt. Ja. Nu har vi snakket om nogle af de store øjeblikke i din karriere, OL og så videre. Der var også et tidspunkt, hvor du skulle stoppe med at spille fodbold. Ja. Hvordan var det? Jeg synes, at det var hårdt. Det var rigtig hårdt for mig til at stoppe fodbold. Men da jeg kom til Viborg, jeg spillede mange kampe. Jeg fik også nogle skader undervejs. Og jeg kan huske, da vi spillede os til Superligaen, jeg holdt mye med Uwe Christiansen, snakkede lidt med Morten, og det er sagt til mig, at vi kan godt forlænge 1 år igen med dig, med Superliga-holdet. Vi kan også gå, at du kan få arbejde til at arbejde med samarbejde med klubberne, så kan du stå med eventen, når vi har kamp på stadion. Så det var noget, jeg skal tænke igennem. Men jeg har også vist, at når jeg har ikke så meget uddannelse, som jeg har, og min football rights har via uddannelse for mig, så har jeg stået, hvor jeg kan stoppe og bruge det, jeg har lært igennem fodbolden, og så bygge det via fra der. Eller jeg tager de der 1 år, som det siger, I giver mig, men efter 1 år, så ved jeg ikke, om jeg får den mulighed igen. Så jeg gjorde det, at jeg tog den mulighed og siger, at jeg vil gerne arbejde. Det gik godt med Superligaen, men så med det samme år, så rykker vi ned igen til første division. Så det gjorde det, at de har ikke plads for mig på kontoret mere. Så kom jeg til Hellige Efterskole. Hvordan var det mentalt at stoppe? Så er man lige pludselig ikke fodboldspilleren Razak Pimpong længere. Ja, det var hårdt. Men som jeg også sagde til dig, Jesper, at jeg var meget i en eller anden måde. Det var hårdt, men jeg var meget afklaret, at jeg skal også stoppe på et tidspunkt. Så mens jeg spillede min sidste tid i Viborg, jeg startede med at begynde at tænke, hvad jeg skal efter, og begynde at sælge nogle malerier for nogle kunstnere, som vi gerne har vist, de er kunst frem til at kan sælge det. Så starter jeg med det, mens jeg er i gang med at stoppe. Jeg bruger, som jeg har sagt til dig for, altså netværken, sponsorerne, jeg bruger hele min netværk. Jeg var god til, når VFF sender mig til nogle engagement, til at gå og slå autograf, eller måske når vi er ude til nogle engagement. Jeg var god til at snakke med sponsorerne. Jeg var god til at få en relation med dem. Fordi jeg ved det godt, at fodbold, det kommer til at stoppe på et tidspunkt. Og hvis den fodbold stopper, og du har ikke via god person, det er ikke kun fodbold, men menneskeligt,
hvis du ikke er gode mennesker, og det fodbold stopper, alt det, som du har vist der, du spiller, og du giver ikke også autografer, og du giver ikke de der, mens du spiller. Når fodbold er færdig, så kommer du virkelig i verden. Og der, du er ikke det fodboldspiller, som du tænker, du er mere. Og hvis du har gode drenge og god relation, så siger dem, og så dig som mennesker, men ikke fodboldspiller. Og det er det, jeg bruger meget i slutningen af min karriere, indtil jeg stopper. Hvordan ser du tilbage på din tid i Viborg FF? Det var rigtig godt. Jeg synes, at VFF har betydet noget for mig, som jeg også nævnt. Så det efter min karriere, det viser mig vejen, hvordan jeg kan komme videre fra fodbold som fodboldspiller til den virkelige verden. Og det stedet jeg har stor pris på. Det glemmer jeg aldrig. Det var også et godt hold, I havde dengang. Det havde vi, ja. Det havde vi. Hvem er den bedste Viborg-spiller, du nogensinde har spillet? Altså, hvis jeg skal nævne hende, det har vi jo meget igennem her. Det har vi jeg synes, at det er en, som jeg kan nævne, som var meget stabil. Altså, det var Jakob Kleop. Og jeg kan også huske tilbage med Ralf som forsvar. Jeg kan huske, at når vi træner, hvis du gerne har nævnt en, som det er busy, så er det hele det. Ralf Pedersen. Du kan ikke bare, altså han ved det godt, du kan ikke bare løbe. Han kan ikke løbe efter dig. Så han sørger for, han stopper dig for, at du begynder at løbe. Og det kan jeg også huske på nogle af kampene, vi har spillet mod hinanden, at det var han god til, at gå hårdt til det med det samme. Ser du stadigvæk nogle af de der gamle gutter? Ja, jeg arbejder stadigvæk med Jakob på skolen, på friskolen. Og jeg er glad for, at en gang vi kan snakke lidt om fodbold, dengang vi spillede sammen. Ja. Og jeg er glad for, at det også, han er også kvindernes træner, som jeg føler mig og tager ud og siger noget af kampen, når det spiller. Hvorfor var det egentlig, du endte i Viborg? Hvad gjorde Viborg by til noget specielt for dig? Jeg synes, at altså, min kone kommer fra lille by ude for Viborg her, som hedder Tange, og Bjørnbo Tange. Og jeg synes, at så der vi kom tilbage, jeg kan huske, der vi kom tilbage fra Egypten, så bor vi bor, fordi vi skal have en sted til at slå os ned, og så begynde at finde ud af, hvad vi skal. Så bor vi i hendes onkelhus i Horsens. Og så tog vi en tur til Viborg, til at besøge hendes søsken. Og så gik vi en tur i byen, og så møder jeg Stefan Højer, som daværende var cheftræner, som jeg har også spillet lidt med, da jeg var i Midtjylland. Han var der kort tid, som jeg kendte ham fra der. Og så siger jeg til mig, at har du klub? Så siger jeg, jeg har ikke klubben, men jeg er lidt efter en klub. Så siger han, at vi har lige ansat Lars Sundergaard, og hvis du vil, du kan komme på træning og se, om du er god nok til at give dig en kontrakt. Så tog jeg den muligheden, og så efter min påtræning, så fik jeg aftale der. Så flyttede vi til Viborg. Og det var også, at det er ikke så langt væk fra, hvor min kone kom fra. Så tænkte jeg, at okay, det kunne være godt at bo her. Og jeg har ikke fortrudt det. Jeg elsker byen. Du elsker sneen og kulden og blæsten. jeg har været vant til det. Så, og i dag står jeg ud hele i orden. Så vi krop har vi vant til det. Hvad er det bedste ved Viborg? Jeg synes, at det bedste, det er mennesker. Det er nogle gode mennesker her i Viborg. Og det er det, jeg kan godt lide. Og værdierne, som jeg også nævnt til dig. Værdierne, det er, altså hvis du kommer ud fra og kommer til Danmark eller Viborg. Hvis du vil gerne give dig selv til at lære, så folk også er åbne for at hjælpe dig.
Men hvis du åbner ikke dig til at lære kulturen og samfundet, hvordan det går, så bliver det også svært for dig til, folk kan åbne for dig. Så det er nogle gode mennesker her i Viborg, og det er jeg godt lide. På et tidspunkt så fandt du ud af, at det var ikke dig selv, der scorede målene længere. Ja. Nu skal du til at hjælpe nogen med at score mål. Og i dag der arbejder du på Halle Fri- og Efterskole. Og hvad giver det dig egentlig at arbejde med alle de her unge mennesker? Det giver mig så meget energi, og giver mig glæde, fordi det er de der blomster, det er ligesom blomster. Hvis du giver det vand, så åbner det sig. Og jeg elsker det her af liver, fordi når det kommer, hvis jeg tager efterskole for eksempel, når det kommer, så det er meget nysgerrige, og det ved ikke engang, hvad de skal sige til dig. Men i løbet af året, når jeg står til sommer, og jeg skal til at sige farvel til dem, så står jeg og tyrer, gør så meget færdig. Begynder relationen, man har kommet til at have med dem. Altså det er, når jeg siger dem blomster, så bliver jeg glad. Og så det er ikke om mig med mål mere, men det er bare om mennesker, hvordan jeg kan få mennesker til at blomstre. Det er det handler om for mig. Der må være langt fra Ghana og så til Halle Fri- og Efterskole. Jeg synes, at det er rigtig godt. Miljøen er godt. Det ligger et rigtig godt sted i forhold til skoven og banen og bygden. Det er meget, meget specielt. Jeg kan huske, at det er ikke så længe siden, jeg besøgte en Chris fra Jysk Bank, som kommer til at snakke lidt med Halle Efterskole, fordi han kommer der har fodboldskolen, så siger han, at det er, når han kører igennem de her port, som det er på vejen, når man kører igennem porten mod skolen, altså det er ligesom, at man kommer til en meget, meget speciel område, som er god omgivelse. Så det er rigtig, rigtig, rigtig flot omgivelse. Og hvad er egentlig det vigtigste, hvis man skal forme en fodboldspiller? Er det talent, eller er det mentalitet? Jeg vil sige, at talenten, det er ikke nok. Altså i det, man kan have talent, men hvis mentaliteten er ikke god nok, så er det svært for talentet at slå igennem. Det er talent, hårdt arbejde, og så skal du også have det rigtig god mentalitet. Skru på hovedet. Hvem har du set flest spillere af? Dem, der har en høj mentalitet, men som måske ikke har det største talent, eller dem, der har det kæmpe store talent, men måske ikke gider at gøre noget ud af det? Altså, hvis jeg tager for eksempel efterskolen, eller friskolen, Halle Friskole eller efterskolen, det er, når jeg er derovre, jeg siger forskellige spillere, jeg siger forskellige talenter, som kommer igennem. Jeg siger dem, som har talenten, og vil ikke gå noget ved det. Vil ikke arbejde hårdt for det, vil ikke... det går, jeg siger til dem altid, at det går meget ked af det, og har så meget god talent, og har mulighederne til, kan opnå nogen, men du giver ikke at arbejde hårdt, eller mentaliteten, du giver ikke at stå op til og komme til træning, eller de der. Jeg siger til, det går meget ked af det, fordi jeg har ikke den mulighed. Jeg står ikke og træner og ved godt, når jeg er færdig, så det er med klar til at komme og spise. Det har jeg ikke. Så jeg prøver at bruge min erfaring til at fortælle dem, at hvis du har talenten, så kan du godt arbejde for det til at opnå nogen. Og jeg har sige begge vej. Jeg har sige forskelligt, og det er altid dem, der vil det er dem, der opnår. Nu skal vi til at snakke om Pimpongs Talentskole. Og 10 års jubilæum. Ja. Hvordan opstod ideen? Ideen opstod, så da jeg kom til skolen 2014 og startede skolen, og vi gerne give nogen tilbage til
eleverne der. Og så kom jeg til at tænke mig på, at da jeg var lille, jeg havde ikke den mulighed til at kan komme til en fodboldskole, som alle andre har fodboldskole her. Det her er ikke muligt. Så hvis jeg kan starte et eller andet, som kan gå en forskel for barn og store mennesker til, og have en god fællesskab, som kan man være ind i det. Det kunne jeg rigtig godt. Så der opstod ideen, at jeg vil gerne lave en fodboldskole, som går en forskel for børn og mennesker. Ja. Både fodboldmæssigt, men også på udvikling. Ja, udviklingsmæssigt, ja. Det er også derfor nogle gange, det er ikke kun børn. Derfor også nogle gange, når jeg siger, en ung pige, vi gerne vi er fodboldtræner, men han velkommen syr en sted, som man kan stå selv til at hjælpe barn, så tager jeg dem ind til at udvikle dem, så det kan også komme videre. Ja. Du kombinerer fodbold med dans, smil og glæde. Ja. Hvorfor? Det er fordi, som jeg nævner, så fodbold er hårdt. Og det, når man spiller fodbold, altså hvis jeg tænker på min tid, så du har 10 skuer, vi gerne har, du vinder. Du har træner, vi har, du præsterer. Du har altså hele omgivelse omkring dig, vi gerne har, du præsterer. Så hvis du altid så meget fokuserer og skal præstere, og du har ikke nogen smil på, så bliver det svært for dig. Så bliver det alt for hårdt. Men hvis man har lidt musik, og løs lidt op, når man varmer op, og lidt musik på, og danser lidt, det går, at du kommer til at glemme lidt alt det der, så meget spændt som i kroppen. Du begynder at være lidt løs, inden du skal spille. Og det er derfor, jeg bruger det her til at få barnet til at slappe af, mens de spiller. Ja. Og der er nogle af de tidligere elever, der ligefrem har fået kontrakter i klubber rundt omkring. Ja. Hvordan har du det med det? Jeg bliver så meget glad, når jeg siger, eller tidligere elev fra skole, eller en lille spiller fra fodboldskolen, som er kommet til få en kontrakt, eller kommet til landshold, eller ungdomslandshold. Jeg bliver så glad. Jeg bliver glad at se, at det blomster, og med hårdt arbejde, det bliver ved med at skubbe deres karriere på vej hen, hvor de vil. Det går mig altid glad. Og hvad betyder det for dig at se dem, der bare elsker fodbold? Det betyder så godt for mig. Det betyder meget for mig at se, at selvom man opnår ikke nogen, men man er glad for at spille fodbold. Altså, nu spiller jeg også fodbold en gang imellem, fordi jeg elsker fodbold. Og det er det, jeg vil gerne have, at barn kommer til og elsker fodbold, indtil den dag, det kan ikke mere. Bare sagt, vi skal tilbage til Ghana nu, for du støtter drengene i Jamestown i Ghana. Hvorfor er det vigtigt for dig? Det er vigtigt for mig, fordi jeg har ikke haft den mulighed til at... Jeg kan huske helt tilbage, da jeg var lille, det var en amerikaner, som besøgte Ghana på et tidspunkt, som jeg fik slik. En af dem, og det husker jeg stadigvæk i dag. Det husker jeg, fordi det går en forskel for mig, at en fremmand giver mig det her slik. Så jeg har også pligt til at kan give videre, hvor jeg kom fra. Så det er derfor, jeg vil gerne støtte alt, hvor jeg kan. Jeg laver meget samle tøj og ståler og alt det der, til at komme til Ghana, og så fordele det omkring alle steder, man har brug for. Jeg bliver glad for at gå det. Det betyder mig for, at jeg kan gå en forskel for det her barn, som har ikke samme mulighed.
som barn, det er her i Danmark. Hvordan er din status egentlig i Ghana i dag? Er du sådan en superstjerne, eller? Ja, altså jeg vil ikke sige, at jeg er superstjerne. det ved jeg ikke. Men når man har spillet vores landshold i Ghana, når man har spillet det, så er det ikke noget, man glemmer. Og så plus, når man har været med til VM for landet. Da vi var til VM, det var det første gang, hvor Danmark kom til, eller hele det Ghana kom til VM. Det var det første gang. Så dem spillere, som har spillet den, det glemmer de aldrig. Så det er noget, som man siger dig, når man siger. Men kan du gå altså i byen i Ghana? Kan du gå rundt? Jo, det kan man. Men du altid vil møde nogen, som i Ghana vil nogen. Altså, vi gerne komme hen til dig og spørge om du kan hjælpe, eller give autograf, eller hvad det er. Det kan man altid, ja. Hvad føler du dig egentlig mest som? Dansker eller ghaneser? Jeg føler mig, jeg føler mig ghaneser, men jeg er dansker. Så jeg har begge. Jeg har lært begge kulturer, og det går nogle forskel for mig. Jeg kender begge vej. Ja. Hvad håber du på, at de unge i Ghana ser, når de ser din historie? Jeg håber, at og det er ikke kun Ghana. Jeg også synes, at også dem, der kommer udefra til Danmark, også som vil gerne opnå nogen. Det er ikke kun Ghana. Jeg synes, at når man siger mig, man skal huske, at det er også ja, du skal bare, jeg vil gerne bare sige, at du siger en mand, som vi gerne går alt, for at mennesker kan lykkes. Og hvis man smiler til verden vil smile tilbage til dig. Og så er det ligegyldigt, om man er i Danmark, Island, eller Ghana eller hvad det er. Ja. Det så er det lige meget. Bare man kan huske, at man vil gerne lykkes med menneskeligt. Razak, vi skal til at runde af, men du får lige 5 hurtige spørgsmål, inden vi slutter. Yes. Det bedste sted i Viborg, hvor er det? Bedste sted. Jeg kan godt lide at komme til Dollerup og gå lidt en tur der. Og, ja. Det bedste stadion, du nogensinde har spillet på, hvor er det? Det er, jeg vil sige, at det er United. Old Trafford. Hvad gør dig mest stolt? At se barn glad. Hvis du ikke har spillet fodbold, hvad var du så blevet til? Det er svært. Det ved jeg ikke. Skolelærer? Ja, som det er nu, ja. Hvad drømmer du om de næste 10 år? At se mange spillere, som kommer igennem fodbold, skulle lykkes for deres drøm. Ja. Deres drøm kommer til at lykkes for dem. Jeg kommer til at være glad. Min kære ven, Razak Pimpong, tak fordi du havde tid til at være med. Selvfølgelig, Jesper. Vi ser bare til en anden gang. Tak fordi du lyttede med til Mit Viborg. Hvis du nød episoden, så del den gerne med andre, der også synes om Viborg. Du kan finde os der, hvor du normalt lytter til podcast. Og husk at abonnere, så du ikke går glip af næste afsnit. Jeg hedder Jesper Aagaard, og den her podcast er produceret af Irvox Film- og Lydstudie. Vi høres ved. Mit Viborg præsenteres i samarbejde med Komvent ApS.